Goddag og velkommen til VTG News. I dag har vi fokus på den økonomiske situation i EU. Vi har derfor besøg af 2 eksperter. Hvad mener I skyldes de økonomiske udfordringer i eurozonen? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at den europæiske økonomi har været lidt sløv her på det seneste. Vi har været igennem noget krisetider, og så er det nu, at oliepriserne begyndt at falde, og det har faldet 6,3% i pris bare her i december, som gør, at der er endnu mere usikkerhed i eurozonen. Og så vil ham her, Mario Draghi, som er chef for Europæisk Centralbank, han vil ligesom afhjælpe de her problemer ved at bruge quantitative easing, som vi vil høre nærmere om, for at skabe noget vækst. Europæisk Centralbank mål med den her inflationsniveau, altså den skal være sådan på 2%, så som EU's ikke har været sådan i pænt lang tid. Der er chancen for at få et inflationsniveau på 2%, hvis det er, de laver den her Quantitative easing. Ja, quantitative easing. Ja. Og så er der også mange analytikere og økonomer, der forventede, at det her inflationstal det vil være negativt, så der vil være en reel chance for deflation. Til at tale nærmere om quantitative easing har vi fået besøg af 2 nye eksperter. De er eksperter i politisk økonomi. Drenge, hvad går quantitative easing egentlig ud på? Quantitative easing handler i bund og grund bare om at spytte penge ind i systemet. Den måde, det skal gøres på, det er ved, at Nationalbanken, de ligesom tager penge, så man har en højere gæld i landet, men de tager penge, og så putter dem ind i bankerne. Den måde, de gør det på, det er ved at for eksempel købe deres risikofyldte aktier eller lån, som de har i virksomheder, sådan så at bankerne ikke skal tænke på de specielle aktier og lån. Så det betyder, at de har nogle sikre penge, de i hvert fald har. Det de så også gør, det er, at de køber statsobligationer. Og når der bliver købt mange statsobligationer, så falder renten i statsobligationer. Og problemet med statsobligationer, det er, at bankerne, når det kører dårligt i samfundet, og de er meget sikre på, at de ikke får penge tilbage, når de låner til virksomheder, så køber de statsobligationer. Og statsobligationer, der er næsten 100% chance for, at man får penge tilbage. Så det gør de i stedet for. Så ved at formindske det, man vinder ved at købe statsobligationer, bliver bankerne altså for at tjene penge nødt til at investere i virksomheder. Det er det gode ved det. Og ulempen ved det er så... Det, der så kan ske, hvis man spytter for mange penge ind i systemet, er, at euroen falder. Og den falder så meget, at den ikke bliver troværdig. Og det vil sige, at der er ikke nogen, der tør købe noget af euroen, fordi at tingene altså bliver for dyre. Chefen for den europæiske centralbank, Mario Draghi, overtalte den tyske kansler Angela Merkel til at bruge quantitative easing. Draghi for European Central Bank har ikke så mange muligheder tilbage for at få bekæmpet deflationen, så derfor må han finde en mere effektiv måde, eller en mere effektiv finanspolitik, og det vil være quantitative easing. Renten kan ikke sænkes yderligere, så quantitative easing vil være den bedste mulighed. Grunden til, at Draghi ikke har så mange muligheder tilbage, er, at han har prøvet en masse ting dog uden at opnå den ønskede effekt. Det kan være et stort problem for Draghi at overtale Merkel, da Tyskland de fortaler for austerity-politik, som er en nulvækstpolitik, og Tyskland de ønsker, at befolkningen verden over skal genvinde tilliden til euroen, og at de skal spare på euroen igennem krisen. Grunden til, at Draghi skal overtale Merkel,
er, at Tyskland har den største økonomi i Europa og den tredje største i hele verden. Tyskland ligger lige efter USA og Japan. Da Tyskland har den største økonomi i Europa, er det derfor vigtigt for Draghi at overtale Merkel til at anvende quantitative easing. Om Draghi får overtalt Merkel, kan I se mere til i næste uge.